Alle de mennesker, der er her, de er super søde og super venlige, og man kan se, at de virkelig brænder for, at vi skal klare det godt. Og det er også noget helt andet at være her, end at være i klasselokalet og spørge om hjælp der. Fordi når du er sammen med dine lærere, så er du altid bange for at stille nogle dumme spørgsmål, hvor du herimod sådan, føler det mere frit, og du bare kan spørge om alt muligt, uden at sådan, skulle være bange for, at læreren vil tænke, eller der er nogen, der vil trække dig ned i kæft her, eller sådan noget. I skal komme her, fordi I får ikke lavet noget derhjemme. Her der har det en masse til at hjælpe sig i hinanden, og ja, det er hyggeligt at sidde her og arbejde lidt med matematikken.